Hej alle sammen og velkommen tilbage til en ny video. I dag skal der ske noget rigtig spændende, fordi at jeg har Fie med, og når Fie hun er med, så er det spændende. Det kan jeg godt love for. Og det er fordi at jeg har startet en ny serie på den her kanal, som kommer til at hedde Gjerulfs Guide. Det er så opfindsomt, som det overhovedet kan være. Nogle af jer har måske set Fie før, fordi hun har været med i en video. Og hvis I vil se lidt mere til hende, så vil jeg selvfølgelig linke den, hvis I ikke har set den endnu. Men i hvert fald, det her det bliver en kysseguide, hvor vi lærer jer, hvordan man kysser. Fordi at det er vi jo bare Eksperter i. Det er vi bare eksperter i. Og det står faktisk sådan til, at jeg fik et spørgsmål på Ask, hvor der er en, der skrev, Sara, hvordan kysser man? Og det lå mig og Fie sådan og grinte lidt af, og så tænkte vi, ved I hvad? Vi laver fandme en video, how to kiss. How to kiss. Og det skal lige siges, at hvis I derude sidder og tænker, I har noget, I gerne vil have noget hjælp til, for eksempel, hvordan man redigerer et flot Instagram-billede, hvordan man Forfører en dreng. Det kan være alt mellem himmel og jord, som I føler, at I kan have brug for. Og husk lige på, at alt hvad vi siger og gør i den her video, det er vores mening, og det er vores holdning. Og hvis I tænker, I har ikke en skid forstand på det her, så er det fint. Det er sådan, som vi synes, tingene skal være. Ja. Kan man se det? Ja. Okay, jeg har fået skinne på mit ben. Så hvis jeg sådan går lidt ud af balance nogle gange, så er det fordi, at ja. Og ja, den her video er nok mest sådan lidt for sjov. Ja, altså, det er bare for at lave noget morsomt. Noget anderledes. Noget anderledes. Uanset om du er her, fordi du vil vide, hvordan man kysser første gang, eller bare vil have lidt tips og tricks til, hvordan man kysser, eller bare vil blive lidt bedre, ja, så er det den her video, I skal se med i. Yes. Yes. Så lad os egentlig bare komme i gang. Step 1 til et godt kys, det er læbromad. Yes. For guds skyld, husk at fugte dine læber. Fordi det er ikke så fedt at kysse med sådan nogle tørre læber. Nej, man kysser ikke med sandpapir. Nej, det tror jeg, vi har prøvet. Og Ja. Nej. Husk den. Nu leger vi lige, at Fie hun er en fyr. Og det er ikke kun til heteroseksuelle. Det er jo lige meget, om du er biseksuel, om du er til piger, eller om du er til drenge, eller hvad end du nu er. De her tips, de kan bruges til alle. Ja. Det er så smart. Ved du, hvad vi mangler? Hvad mangler vi? Romantisk musik. Gud ja, det mangler vi. Altså, så er det fandme hygge. Så er det romantisk. Så er det romantisk. Ja. Det kommer nu. Ja. Og det andet step, det er, kig din partner ind i øjnene. Og ligesom få opbygget jeres intensitet. Yes. Lad være med at gøre det akavet ligesom os. Step 3. Nu kigger I hinanden ind i øjnene. Og føler, at du er klar til at kysse ham, eller hende, eller whatever. Du kan så tage din hånd og føre den op ad halsen og op mod kinden. Du kan også føre den lidt om i nakken, hvis det er det. Pyt med det. Det er bare det der med at have lidt kropskontakt imens. Hvis du nu er en dreng, så kan du tage dine hænder om lænden på pigen, eller du kan også tage den herop. Gør det lidt intimt, og gør det lidt med kroppen, og men det, altså gør det som du mener det. Ja. Ja! Det er fandme godt sagt. Ja, gør det. Er fandme godt sagt. Det er fandme fedt. Det er fandme fedt. Okay, hvor kom vi fra? Tag det hænder på min lænd. Ja. Og så fører jeg hånden op til halsen, nakken, kinden, whatever. Og det er step 3, at have lidt kropskontakt. Nu er vi nået til step 4, og det er at tage dit hoved på skrå. Og på den måde så undgår I, at jeres næser de støder sammen, når I laver et grønlænderkys. Så Fie, hun bøjer sit hoved lidt, hun tager lidt på skrå, og det samme gør jeg. Og det var step 4. Nu er vi nået til det sidste step, og det er step 5, og det er kys! Så nu gennemgår vi lige alle stepsene. Først, husk at fugte de læber, husk at have plejet dem. Og husk, så skal I have øjenkontakt. Og så er det kropskontakt. Hovedet på skrå, og så kysser I.
det. Og nu er det tid til gode råd. Ved du godt, det er en småkage. Nu vil vi komme med nogle gode råd til nogle ting, man ikke skal gøre, og nogle ting, vi sådan tænker, at det er godt at gøre, når man kysser. Ja. Så tips og tricks. That's how we roll. Okay, hvis du nu er i gang med et kys, og I kommer til at bumpe hovederne sammen, eller støde jeres tænder sammen, hvad gør man så? Så griner man af det, fordi ellers så kan det rigtig hurtigt gå hen og blive akavet, og det er der ikke nogen, der har lyst til. Nej, så bare grin af det, altså. Ja. Det er jo for fanden, det er jo ikke, det sker for mange. Det sker for rigtig mange gange. Ja, så det er ikke andet end bare grine lidt af det, og så bare kys igen. Ja, så bare fortsæt, hvor I kommer. Ja. Under et kys, så kan det godt være, at man nogle gange lige skal have vejret, eller måske lige synge sit spyt. Så holder man bare lige en hurtig pause, altså så trækker jeg bare lige læberne fra hinanden, og kysser igen. Ja. Det er meget easy. Ja. Det er ikke noget, man lægger mærke til. Nej, det er bare lige altså pause. det kan man samme som hvis man varierer kysset lidt, så det ikke bare er det samme, så trækker jeg lidt fra hinanden, måske kys personen andre steder. Det kunne man sagtens gøre. Kinden, ned af halsen, whatever. Noget, som vi to føler, men absolut ikke skal gøre, og som vi begge har prøvet, og ikke er det fedeste, det er lad være med at haste jer og forskynde jer, altså at bruge hele tungen og bare være vaskemaskinen. Det er der ikke nogen, der har lyst til. Det er ikke nogen, der har lyst til. Det kan være, at du har en kæreste, og I synes, det er rigtig dejligt at sidde og blande mundsavl og give den gas. Altså, så go for it, men det er ikke lige noget, som... Nej, det er ikke noget, vi foretrækker. Tag det for guds skyld, stille og roligt. Det er ikke en konkurrence om, hvem der kan få tungen længst ned i halsen. Et andet godt råd, vi vil give jer, det er... Lad være med at snakke for meget under kysset. Det kan hurtigt gøre stemningen rigtig akavet, og altså nyd hinandens selskab og fokusere på hinanden, og I kan jo altid snakke bagefter, hvis det er det, I har lyst til. Ja, så nyd kysset nu, når I lige kysser, og så tag snakken bagefter. Altså. Det næste gode råd, vi vil give jer, det er husk at have tyggegummi på jer. Fordi hvis din ånden lugter, altså hvis du nu har spist noget, og ikke er hjemme, og ikke har mulighed for at børste dine tænder, eller whatever, så husk lige at få frisk din ånden, så personen, han eller hun, eller hvem det nu er, ikke tænker, better not. Et andet godt råd, vi har, det er, at I lukker øjnene, når I kysser. Det gør kysset mere intenst, og så nyder man ligesom øjeblikket mere. Yeah. Det sidste gode råd, vi har, det er, hvis du ved, at der er en person, du gerne vil kysse dagen efter, samme aften måske, så lad være med at spise hvidløg, karry, ting som det, som lugter, fordi så vi har prøvet det, hvor at man har kunnet lugte hvidløg hele aftenen, og det er virkelig, virkelig ikke særlig fedt. Så prøv at undgå madvarer, der lugter i lang tid. Ja. Okay, jeg vil lige sige, at vi står udenfor, så jeg ved ikke, om I kan høre en masse blæst. Det vil være så ærgerligt, fordi det ødelægger bare en video. Vi hader personligt selv at se videoer udenfor, hvor der bare er blæst. Og i dag blæser det rigtig, rigtig meget. Jeg håber virkelig ikke, det ødelægger videoen. Nej, det vil fandme være ærgerligt. Ja. Det var alle vores gode råd og tips og tricks og steps og så videre til hvordan at et kys bliver rigtig godt. Til hvordan et kys bliver rigtig godt. Så hvis du sidder derude nu og føler at vi har hjulpet dig og vi rent faktisk har gjort det godt, fordi vi er lidt i tvivl om det kan bruges til noget, så skriv det endelig ned i kommentaren, så vi ved at vi måske har en lille smule ret i nogle af de ting, som nogle af tingene i hvert fald. I nogle af tingene, som vi har sagt. Ja. Så skriv, hvis I er enige, og hvis I skriver, at hvis I er uenige, så skriv også, hvad I ellers synes. Ja, I kan også skrive, hvis I har nogle andre råd. Ja. Så kan andre gå ned og læse, hvad jeres råd er. Ja. Eller hvis der er noget, hvis I har noget, I er uenige med at se, og tænker, ej, den er fandme ikke rigtig. Det skal vi også lige huske i de her videoer, at det er meget forskelligt fra person til person, så det her det er vores holdninger. Ja. Og så I har jeres. Ja. Og sådan er det. Sådan er det. Og så er der ikke andet tilbage end at sige, at vi håber rigtig meget, I kunne lide den her video. Ja. Den var jo lidt for sjov. Den var jo bare for at skabe lidt hygge og lidt sjov inde på kanalen, fordi det er jo ikke lige det, jeg laver sådan så meget af. Men i hvert fald, så husk at subscribe til min kanal, hvis I ikke har gjort det endnu, fordi at hvis I godt kan lide sådan nogle videoer her, så skal der nok komme flere. Ja. Skal der ikke det? Jo, og hvis de nu liker den, så ved vi, om de kan lide den, og så kan vi lave nogle flere. Så hvis I nu synes, at det var noget sjovt indhold og en sjov video, en lærerig video, I don't know, hvis I bare synes, at den var fed, så giv den et like, og så ved vi, om vi skal lave sådan noget her en anden gang. Ja. Fordi det er meget anderledes. Det er meget anderledes, men meget hyggeligt. Og ja, jeg vil lige sige igen, at hvis I har noget, I gerne vil have hjælp til, så hvis I nu tænker, Sarah, jeg vil rigtig gerne lære, hvordan man
et eller andet. Så skriv det, og så skal det nok komme. Så er der ikke mere tilbage end at sige, at vi ses i min næste video. Og god sommer. Ja, god sommer. God sommer, vi ses snart. Hej! He knows the code, it's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from